De nordiska länderna har til sammen 30 millioner manner. Det nordiske samarbejde betyder for mig, at vi udvider vores muligheder for at lære af hinanden. Meillä on vahvat julkiset terveydenhuoltojärjestelmät, joiden laatu on korkea ja joihin luotetaan. NUHA is the Nordic University Hospital Alliance. Our goal is to strengthen relationships and collaborations between hospitals in the Nordic, to address future healthcare challenges, always with patients at the center. Sammen har vi helsedata, biobanker og registre i verdensklasse. Så det är ytterst viktigt att vi som Norden och som region kan samarbeta. Det ser jag som en enorm styrka. Sjúkrahúsin á Norðurlöndunum vinna saman af kliniske rannsóknum og vettvangsrannsóknum þvert á landamæri. Vi samarbejder om sjældne sygdomme, så patienterne kan få hurtigere og bedre hjælp. Mange patienter har sjeldne krefttyper, som kan få hjælp gennem samarbeid på tværs af landegrænsene. Det nordiske samarbejde har stor værdi, fordi at kulturen ligner hinanden så meget, og det betyder, at dialogen mellem klinikerne flyder rigtig let. Kun Tanskassa oli pitkät jonot suulakihalkioisilla potilailla, Helsinki tuli apuun ja leikattiin tanskalaiset potilaat. Nýsköpun á Norðurlöndum byggir á sameiginlegum gildum. Það er jafnræði, aðgengi og þörfum sjúklinga. Det betyder også, at vi kan flytte patienter mellem de nordiske lande i et fortsat trygt patientforløb, når infrastruktur og kultur ligner hinanden så meget. NUHA är en testhub där nya modeller för sjukvården i Europa prövas. In the Nordic countries, we have world-leading healthcare systems, and therefore we have a special obligation to experiment and lead the way forward.